alle sammen. I dag der skal jeg lave min anden video af min serie, der hedder Hvordan man lærer at lave et eller andet spring. Ja. Og i dag der skal jeg lære jer, hvordan man lærer flik, fordi det er der en, der har spurgt om. Så ja, den her er lidt ud til dem, der ligesom har lavet flik selv, men ikke rigtig tør at gøre det. Der vil selvfølgelig også være nogle teknikker, man kan øve, som dem, der måske aldrig har prøvet at lave en flik, de kan lære noget af. Ja, men jeg synes egentlig bare, hvis I ser, at jeg kommer derud, og så lad os se at komme i gang med den her video nu. Det her vil være det færdige resultat. Det første trin vil være, at du øver din armsving, så du får fart i din flik. Og det gælder om at komme godt ned i hook og svinge til med armene. Den næste tip er, at du hopper tilbage på numsen for at få den der følelse af at komme bagud. Og så kan du prøve at hoppe ned på ryggen. Efter det kan du prøve at hoppe tilbage på ryggen, og så lave sådan en slags baglæner bagud. Det kan godt være, at det er lidt svært i starten, men man skal bare øve det et par gange, og så skal det nok komme. Og så kan man så prøve at gøre den sådan lidt mere strakt i benene, fordi at du bliver nødt til at strække benene, når du også skal lave din flik, så det er bare en god øvelse. Næste øvelse er så, at du kan prøve at sætte armen på. Det kan godt være lidt svært i starten, men igen skal man bare øve det, og det kan også godt gå lidt galt en gang imellem, men så man bare prøve igen. En god øvelse vil være, hvis du kan gå i bro, og så måske prøve sådan at svinge benene bagover. En god ting vil også være, hvis der er en, der kan hjælpe dig med at tage der i en flik, så skal den holdes på ryggen, og så her på benet, så kan jeg hjælpe med at svinge dig rundt. Og ja, nu er vi egentlig kommet dertil, hvor du skal turde svinge rundt, og det kan godt være lidt skræmmende i starten, men så kan man øve den her med at skulderafvikle. Det skal man bare gøre en hel masse gange, fordi så bliver det meget nemmere. Og så skal du bare øve en hel masse gange, bare blive ved og blive ved og blive ved, og så skal du nok blive rigtig god til at lave flik en dag. Og hvis du er den, der ikke har prøvet at lave flik til, så håber jeg, at nogle af de her teknikker kunne hjælpe. Men jeg håber, at jeg hjælper nogle af jer med måske at lære flik, eller bare komme et skridt videre med det. Så vi ses bare i min næste video. Hej hej!